Der er lige kommet en artikel omkring, at Miljøstyrelsen har ikke orket at tjekke om, hvorvidt det, som landmænd selv rapporterer, de bruger af pesticider, om de faktisk er lovlige at bruge eller ej. Og hvis man kigger og læser den rigtig gode artikel fra Information, der kan man faktisk se, at det er fordi, at der ikke er ressourcer. Så det er sådan noget, at kontrol af indberetningen af ulovlige midler ikke er finansieret, og det er ikke muligt at dække inden for Miljøstyrelsens eksisterende ramme. Alright, jamen ved du hvad? Det er jo sådan det er. Nu skal jeg vise dig på, hvordan på cirka 3 minutter, der kan du faktisk finde ud af, om en landmand har brugt en pesticid, som man måtte eller ej. Det kan du gøre hjemmefra. Du kan gøre det som mig. Du kan gå ind her på landbrug.dk. Jeg skal nok dele et link. Der vil du kunne se, at vi har smidt en aktindsigt for at få det pesticiddata for de sidste rigtig mange år. Og det er en gut, der hedder Alexander, som har været rigtig sød at få en aktindsigt og uploade det her. Og det andet er bekæmpelsesdatabasen, som igen alle kan få, og så kan du faktisk eksportere dataen. Så jeg viser dig på, hvordan 3 minutter du kan lave, og du kan faktisk selv finde ud af, om en landmand har brugt pesticid, han måtte lade ja eller nej. Og det kunne en student med hjælp at gøre, en praktikant, og Heunicke, hvis han kedede sig om natten, der kunne han bruge 3 minutter på at finde ud af, hvem har brugt pesticid, som de måtte lege. 3 minutter, lad os se på det. Så det er bekæmpelsesdatabasen, jeg har downloadet i dag. Der kan du se her, det er hvilken produkt, registreringsnummer, og så har du noget, der hedder frist for anvendelse og besiddelse. Der har du en dato, som man kan forholde sig til, som er, må du bruge det som landmand eller ej, og faktisk må du overhovedet have det på din gård. Det er det ene. Det andet er det der pesticiddata. Der har vi fået fra Miljøstyrelsen en rigtig fin database, som er indberetninger fra landmænd selv omkring, ja, hvem de er, hvad de har brugt, hvad for pesticider de har, og et pesticidregistreringsnummer. Så, jeg kommer til at gøre det. Det er længe siden, jeg har brugt Excel, men lad os se, om jeg kan gøre det på 3 minutter. Jeg kopierer det her, sætter det herover. Perfekt. Og så kommer man til at lave det, der hedder en VLOOKUP, som er i virkeligheden en måde at se, om man kan finde en værdi det ene eller andet sted. Så, jeg vil gerne finde et registreringsnummer, og den vil jeg gerne finde i pesticidatabasen. Så der kommer jeg til at gøre det her. Og der vil jeg gerne have hele vejen til den her. Og der vil jeg bare tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Godt. Så går jeg her. Og så siger jeg 21. Force. Godt. Godt. Og planåret for 2022-2023, den startede i den 1. august 2022. Så lad os se. Vi skal bare finde alt det der før, så vi sørger lige for, at det faktisk bliver til en dato. Sådan. Og så vælger vi fra alle dem, eller vi gerne vise alle dem, der er inde det. Så vi kommer bare til at gøre, nej, vi er interesseret i alle dem, der er inde. Sådan. Alle der er inde det, og så kommer vi bare til at tage alle de her. Yes. Godt. Godt, og så her har vi faktisk alle de ulovlige brug af pesticider. Det er, så vidt jeg kan se, 360 brug af pesticider med et CVR-nummer. Det tog meget mindre end 3 minutter, og du kan se, hvad de har brugt, hvor meget de har brugt af det, hvor de er henne, postnummer osv. Jeg går ud fra det Miljøstyrelsen, så de må også kunne sende noget i e-boksen og sådan noget. Men ja, der vil du kunne se alle dem, der ikke har måttet bruge det. Og ja, for eksempel, du vil kunne se, at der er nogen, der ikke har måttet bruge det. Så her den gode Salomon S. Olsen, han har faktisk ikke han har brugt noget produkt, som ikke har måttet bruges siden 1. januar 2013. Så kan man lige tænke over det, og igen, det tog 3 minutter. Det kunne enhver praktikant, og måske enhver minister endda gøre. Og det er blot et eksempel af noget, vi gør med åben data, og det er noget, jeg kommer til at gøre meget mere af på landbrug.dk. For eksempel, kunne man finde ud af, er der nogle landmænd, der måske har brugt for meget, eller er der nogle landmænd, der har brugt noget på nogle afgrøder, de ikke må bruge, eller måske har de brugt noget for tæt på andre mennesker, på børnehaver og skoler og sådan noget. Alt sådan noget, som du og andre kan hygge sig med åben dataanalyse. Så værsgo på 3 minutter, sådan kan Heunicke og de andre i Miljøstyrelsen finde ud af, hvem har brugt pesticider ulovligt,
fordi de pesticider må de ikke engang have på gården. Og igen, det var super nemt. Det tog mig 2 minutter. Det tror jeg også, Heunicke vil kunne, hvis det er så svært. Jeg håber da, at Miljøstyrelsen kan inden for deres budgetramme på rigtig mange millioner bruge 2 minutters tid på at lave det, således at der bliver brugt pesticider, som kan være farlige for mennesker, for miljøet. Og igen, det tog 2 minutter. Ja, vær så god.